menneske. Helle er et nøgent menneske. Vi er nøgne mennesker på vej ned gennem Europa. Mine ben er nøgne. Helles ben er nøgne. Vi er der. Vi er med. Fuldstændig. Vores nøgne ben drejer sig efter cyklernes pedaler. Pedalerne, de drejer rundt og rundt. Rundt og rundt. Ligesom cykelhjulene. Ligesom de danske havvindmøller, der troner langs kysterne. Ja, Peter, jeg kan forstå, at I ikke er nået så langt. Er I stadig i Danmark? Havet, det bruges som en snorkende lyd. Med samme snorkende lyd, som den vi sover med i teltet. Havet er vådt. Lige så vådt som det er her i Holland. Vådt som efter regnen, der rammer vores nøgne kroppe. Regn, som faldt lige siden middagstid. Vi er på hotel. Hotel med dens nøgne luksus. Vi betragter hinanden. Vi ligger på divan, i suiten. Nu ligger vi i himmelsengen. Vi ser ud af panoramavinduerne, hen over digerne. Ja, nå for søren. Er I nået helt til Holland nu? Digerne, de er som vores nøgne kroppe, kantede og højdragende. Der er skibene, der er sluserne. Vi ser på vores kroppe. Vi ser på ravnene udenfor. De er nøgne, helt uden flere. Vi er det berømte keramikmuseum. Et nøgent museum. Med nøgne keramikgenstande. Nu er vi kommet til en stor dæmning ved Suidasøen. Vi kigger på vejret. Vejret er blottet. Blottet som vores nøgne kroppe. Javel, ja. Men sig mig, er det ikke for koldt til at være nøgen i det kolde vejr? Vi er i Spaniens land, på højsletten. Tørken, vinens udtørrede ranker. Vi stanger efter vindmøller. Don Quixote, go home. Vi cykler over sletten. Vi udfordrer hinanden. Vi udforsker hinanden. Armene, benene, anklerne, fødderne på pedalerne. Vi er ved en ferieby ved den spanske Sierra Nevada. Nå for søren. Så er I nået helt til det sydlige Spanien. Hold da op. Nå, hvad laver I så dernede? Vi er nøgne mennesker, der spiser paella. Vi er nøgne mennesker, der drikker rødvin, Rioja. Vi spiser, vi drikker, og vi udfordrer hinanden. Vi er der. Vi er der med meget stor tilstedevær. Altid klar til endnu et opbrud, et udbrud. Op på cyklerne igen, rundt og rundt, lige rundt i håndålesving. På cykler, der er uopslidelige. Ja, Peter? På nær en enkelt punktering. Eller måske 2 punkteringer. Peter! Vi er nogle nøgne mennesker. De mest nøgne mennesker, jeg nogensinde har set. Ja, Peter, jeg tror ikke helt, jeg kan følge dig. Jeg tror altså, vi må stoppe nu. Vi er på en lille beværtning. Op og ned af en nøgen andalusisk bjergged. Geden står helt lige. Vi betragter geden. Vi spiser osten fra den. Peter! Osten er salt. Salt som Middelhavet. Ja, tak til Peter fra nummer 19 for en udførlig rapport af cykellivet ned gennem Europa. Og nu til noget helt andet.